Jeg ved ikke, hvad tænker du? Hvad er der muligheder? Der er mange. Ja, der er mange muligheder. Ja. Men altså... Er der eller vil du helt over til det andet derovre? Nej, det er fandme for langt. Det er en times kørsel. Ja, det er det. Nej, jeg tester lige af her til morgen. Nej, det er ikke fordi, jeg ikke tror, der er bare ikke fisk her. Altså, det tror jeg bare ikke. Åh, siger jeg, for en fisk. Det var da utroligt. For helvede, jeg kunne se den. Hvad var din sidste ord? Hva? Der er ikke fisk her, siger du. Ja. Hold kæft, mand. Nej, jeg vidste, den var ikke stor. Men du havde lige sagt ordene. Ja, så sagde det huk. Yes. Ja, kom. Nej, tag den. Må hugge igen. Pis. To gange. Ej. Jeg troede sgu anden gangen var der. Ja. Jeg troede, jeg sad fast, nemlig først. Kom så med den. Der er noget derude. Der er den. Den er igen. Nej! Hvor vildt! Ja, nu er der fisk. Ja. Det vil jeg tro. Sådan, mand. Kom. Slap af. Hvad med mig? Hallo.